Prøv igen. Der er ikke andet hør. Det er bare lidt ærgerligt, synes jeg. Nu lægger jeg mig til vores laver. Jeg lægger på andet end 10 stykker. 9-10 stykker. Jeg lukker kraften ud på, at jeg var 30-40 stykker. Jeg skruer under på 60 kvist. Der var jeg sjovt, der tager sådan ingenting. Det er altså lidt mærkeligt. Jeg må lige overleve med det lidt. Det er bare irriterende, at det skal ske. Så lad det være, mens der er læk. Jeg kan holde ud til det. Jeg kan klare det. Så fordi nu siger dem ingenting. Mystisk. Så lad det være. For spæt. Så stop dog det der. Kan jeg ikke holde ud? Så lige en sidste gang. Prøv altså lige at skrue lidt ned for noget igen.
Jeg kan også sige, at det irriterer mig sådan. Ja, det er... Vanvittig. Prøv vi med det her. For jeg kan simpelthen ikke. Det er en FPS, de ligger også bare og roder rundt. Jo, fordi når jeg tænker på det, så er der en ting. Jeg kan ikke klare det. Prøver vi igen. Nej, ja, men jeg ser på, eller fucking kønt. Førertekvaliteten er blevet lidt dårligere nu. Jeg håber, det er det, der virker. Ej, hvorfor? Fanden er den gør det her? Så går der igen med høst. Så skal være på den der måde. Den gør det også. Det her. Det gider jeg simpelthen ikke. Gider ikke så at spille et spil, det skal lægge. Jeg er simpelthen kun i multiplayer. Hvis FPS de kører også rundt. Det irriterer mig simpelthen sådan noget. Fuck, hvor det irriterer mig. Jeg kan lige ikke se noget. Jeg skal nok lige gøre sådan, jeg kan igen. Jeg skal lige overføre min mat.
gang senere lige om lidt. Så kan jeg se noget. Så er det bare spørge med tændt flere. Så kan jeg bare lige vente på, at Michael kommer online. Så han måske kan hjælpe mig. For nu hvor det kan jeg give til hende. Jeg tror faktisk ikke, at det er så at se på mig. Så pløje igen. Og pløje hele tiden. Det tror jeg faktisk ikke på. Det er nok lidt travlt. Kan jeg huske, hvilken traktor jeg har. Jeg har også den der måde, for den holder her. Holder han som gammel skur han bagved. Skidt i. Jeg ved ikke, hvad. Vi tager faktisk aktiviteten. Så har jeg fundet mig. Men så har jeg fundet mig. Så har vi en plov. Nej. Så skal vi jo lige til at hente den. Nå, er det nok sådan langt? Jeg tror, vi skal give de lov her ved det før. Han holder den blå i hvert fald. Det er jo skrækkeligt, som de knirker.
sikkert dårligt lavet den her. Det er det der jul, der det er. Lige så dårligt lavet det jul. Det er fucking jul, der det er mega grimt. Mega grimt. Jeg er overhovedet ikke. Kan vi ikke blive videre? Nej, det kan slås i høst nu. Jo. Hej. Jeg er Magnus. Tag lige min egen verden.
Doch. Darf ihn. Schön. Da. Da kommt ein. Ich kann faktisch Glee schmiedet. Kann man ja gehen. Magnus, wenn ich der Erdogan will leben. In Snack, wenn man so bald schreibt. Ich kann noch leer da. Ind på den der Discord, der hedder Sendgaming, den jeg sendte ind i chatten. Der er inde i regelsæt, der kan du bare skrive ud, hvis der er en check, og så kan du komme ind og snakke med mig, hvis du vil. Så jeg har tid at pløje det herude. Jeg ved ikke om vinden blå, men det er sådan noget helt andet. Jeg tager den tid så. Det er en blå, den første står en vinden blå. Jeg kommer på 5 på den her på 6 uger. Ja.
hvorfor kan du ikke komme ind? Det burde du da meget gerne kunne. Ja, skal jeg lige... Skriv det her. Du kan komme ind. Jeg kan ikke se, hvorfor du skulle. Sådan lidt gammel lort her. Jeg køber sådan en vindflor. Sådan der. Bum. Sådan der. Bum. Ja, jeg lover ikke lige at læse, hvad du skrev, Magnus. Jeg vil lige skrive det igen. Hvorfor kan du ikke det? Okay... Prøv lige... To sekunder. Ringer du lige op? Det.
rigtig helt forstå, hvorfor du ikke kan. Ja, nu er jeg nødt til at lade mig længere.
Lad os hoppe videre til noget mere spændende. Hvad så? Ja da. Hallo. Magnus. Prøv lige vent. Hvad siger du? Hvad er det, du siger? Hvad så, Magnus?
10 i måneden. Hvad? Er det din Discord-kanal? Nej. Vil du gerne have din egen? Jeg har min egen. Hvorfor er det så ikke, du sidder inde på den? Fordi den har ikke været brugt snart i et halvt år. Jeg tror bare, at jeg kan få ind på den. Og grunden til, at jeg sidder på den anden, det er fordi, at det... Ja, det er bare det, den hedder. Og det er også derinde, der er søger, det er bare... som jeg kan spille på. Og plus, altså... Ved du godt, hvad Mika med? Og der røg forbindelsen igen. Ved du godt, hvad Mika med? Ja. Det er ham, der altså har post ejer det der nu. Har du muted dig på din disk eller på din livestream? Ja, det hedder lige der. Men det har jeg ikke længere. Men jeg er også smut. Jo. Så kan du komme tilbage til din livestream. Jo. Hej. Hej. Så kom Mika mig online. Juhu! Juhu! Kom ind her.
Endelig. Der lå jo selv ved, kan man kan finde ud af noget. Det var bare sådan en eller anden polakker. For det ser ud som lige nu, så tror jeg, at det er polakker. Ja, det tror jeg så rimelig stærkt. Ja. Polakker for life. Det er så stejl mark, det her. Hvad fanden sker der? Jeg må lige se her. Hvad sker der herude? Skal jeg så droppe tilbage? Tak. Der er lidt knas på forbindelsen. Det er der sgu. Der er sgu lidt knas på forbindelsen. Det er fordi det er polakker, der... Det er fordi det er vores internetudbyder, det er simpelthen polakker. Og så tror jeg, det er dem, der skal have forbindelsen. Dumme svin. Simpelthen derfor, der er lidt dårlig forbindelse. Det er fordi, de tager forbindelsen til alle deres store, åndssvage ting. Det er sgu lidt knas på. Det er der. Og det er rart.
den DVD'en dran. Det er ikke ordentligt slævet. Det her kan jo være med. Der er lige... Og I har snakket. Ja. Jeg kan det da så godt. Prøv lige, jeg tager og ryster resten her. Han på lakkerne her kan jo tydeligvis ikke nu af. Kræftet med en polak. Jeg fandt så grimt i børnehavebejden til min jakke, for den fandt mig godt bedre. Det gør jeg bare glad. Er du sindssyg? Det er godt lavet. Bak du op, din gamle lort mig, at jeg skal. Det er da så mega stejlt her. Det er sådan, at det går. John? Den her her? Hele ude her. Slok dog for det rose blink. Nej, han bliver fandme en gang. Det er roterende blink. Det er roterende lige der så betalt. Det er roterende ud med pipen. Hen over pibevognen. Bup, bup. Så må jeg skrive ud i den der lortelåg her. Det er simpelthen et problem med at komme ind. Ja, nu skal jeg bare se, hvad er problemet med at komme ud.
Ja, det har jeg allerede, ja. Så for helvede. Fordi det er ikke lige. Fordi det er fucking... Hvor bøsser der er en babyg. Jeg kan ikke gemme den. Gammel lort! Jeg kan ikke engang komme op af den bakke her. Fanden er det for noget? Sådan er også rød, og så er den også rød. Ring uheld. Det er Rosus logo rødt. Det bringer fandme meget uheld. Og det er fandme ikke drengerøv, det er det fandme ikke. Det er fandme udrengerøv, det er fandme udrengerøv, ja det er fandme udrengerøv, ja. Nej for helvede, hvad laver jeg også? Den der. Bum. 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 Nå, den har jeg allerede frem. Så. For helvede. For helvede. Det er for en modring, det er for en modring, det er for en modring, det er for en modring. Som man siger, hvorfor? Og jeg ser, om jeg kunne få det skrummel af at køre det ind igen. Det er et bitte bøslov her. En bøslov, jo. Prøv at se der, der går det fandme allerede galt. Jeg kan få lort parkeret herinde. Nu smadrer alt for mange ting. Jeg tror, det bliver lidt svært. Det er heldigt, at jeg har noget andet her, du kan parkere det i. Ui, her du. Bup. Det er sat med drenge det her. Hvorfor skal der også være det der bøssepik derude? Hvad siger du? Laver noget spændende. Det spiller farming. Hvad? Spiller den af far? Ja.
Komm nu. Det kan ikke passe. Was passiert, oh Mann?
fordi de fandt et sted, hvor der var sådan en flod, og så var der sådan en låg, der så troede, at man kunne åbne den. Det var bare sådan en, der stod op ad en væg. Hvad fanden spiller du? Farming! Kæft, noget voldsomt. Farming, mand. Hvorfor? Det er det da, det er da mega voldsomt. Blodig, mand. Så skulle jeg heldigvis have været vasket træt, så kan jeg bare gå igennem pigtråden. Du er syg i dit hoved. Nej. Hvor du er, Stila, når du er det, så er du kraftedeme syg i dit hoved. Hvad siger du? Jeg laver noget, du ikke laver. Hvad laver du, som jeg ikke laver? Ikke en skid. Nå. Fuck, træt i det. Nå. Hvad? Det er også det, du har skrevet altid. Ej, men jeg er fucking fra. Det er vildt. Fordi jeg lige skulle snakke med en af mine gamle kammerater, eller hvad? Med en rar, hvis det havde hjælp med at bygge op, men jeg blev smidt ud. Men nu er jeg så fået ud af, at de ikke betalte kromagrammesavt. Og de her, de politier, men nogle af de cool folk, der sidder derinde. Eller de anmeldte til kromagrammesavt. Thank you.
nej.